Nu skal vi spille et nummer, der hedder Gå Nu. Det er ikke en opfordring. Faktisk kan jeg rigtig godt lide at være her, og meget gerne blive. Det er super dejligt at være her. Det her nummer, Gå Nu, er kun cirka 3 uger gammelt. Og det er helt fantastisk at have fået banen på. Så I er godt glade af jer.